Så nu ved I også det, at jeg er træt af hjemmevejleder. Jeg vil hellere slippe for at have hjemmevejledning. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 1 million like, eller på 2 millioner like, eller 3 millioner like, eller 4 millioner like. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og så vil jeg blive glad, hvis I gør det. Så nu ved I det. Så nu er det bare med om at gå i gang med at gøre det. Lige med det samme, når I får tid til det. Jeg er i hvert fald rigtig træt af at have hjemmevejleder på Dorte og Christian og Lili.